Nu skal I høre. Vi har en gæst i dag. Det er Joy Mogensen, som står ved siden af. Og Joy er borgmester i Roskilde Kommune. Og hun er kommet her af en årsag. Det er sådan, at en pæn del af vores klasser har været med i noget, der hedder Aktiv Rundt i Danmark. Og i det Aktiv Rundt i Danmark-projekt, der har Roskilde Kommune stillet en præmie til rådighed. En ordentlig pose penge på 20.000 kroner til den klasse, der var mest aktiv i Roskilde Kommune. Og det er en klasse fra Absalon Skole, der har været mest aktiv, således at skolen får 20.000 kroner. Men der falder nok også lidt af til klassen, tror jeg. Men vi ved endnu ikke, hvem det er, der skal have prisen, hvem vinderen er. Og det vil Joy fortælle lidt om det. Så værsgo. Til den absolut sundeste skole i Roskilde. I hvert fald som del af den her kampagne, som netop handler om at lige få sat fokus på, hvorfor er det egentlig, det er sjovt at være aktiv, og hvorfor er det, at man får det bedre af det. Som sagt, så er jeg jo altså borgmester, og jeg sidder normalt oppe på Rådhuset, men når der så sker noget helt specielt, så er det, at jeg får lejlighed til at komme ud og møde folk som jer her i Roskilde Kommune. Og jeg synes, at det er rigtig dejligt at komme rundt, både fordi så sidder man jo ikke så stille, men især også fordi så får man jo lov til at også møde og se, hvad der sker rundt omkring i kommunen. Synes I også, det er lidt sjovt nogle gange at komme ud og ikke bare sidde stille? Ja! Jeg kan godt høre, at I har været med i den her kampagne. Og hvis, det er jeg sikker på, at I ved alt om, hvis man netop både nu sådan skifter imellem at sidde lidt stille og hoppe rundt, så kan man få en rigtig, rigtig sjov dag. Så det er noget af en præstation, I har præsteret her på Absalon Skole. Og jeg er meget, meget spændt over, at I også er spændt over at se, hvem det er, der har været de absolut mest aktive. Det er faktisk sådan, at her i Roskilde, der er det 15 skoler og i alt 118 klasser, som har været med i den her konkurrence, den her kampagne. Det er altså rigtig mange. I har faktisk konkurreret med 118 klasser og 15 skoler i alt. Så kunne I tænke jer at høre? Ja! Der er jo rigtig mange klasser til stede her. I kunne nok regne ud, at det ikke er hele skoleklasser, men det er nogle af de klasser, der er her. Og I kunne næsten have en skumfilm, når I nu skal annoncere, at
super engageret i den her kampagne. Og I har faktisk ikke bare fået nogle gode vaner, I har faktisk også været rigtig gode til at holde dem ved lige, sådan så de hænger ved. Det er jo sådan, at når først man har fået en dårlig vane, så kan den jo også ligesom hænge ved, men det er lidt sværere at få de gode, sunde vaner til at hænge ved. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for at høre, og jeg håber også, at alle de aktiviteter, I har sat i gang, at I vil være med til at vise og give andre børn og unge her i Roskilde en oplevelse af, hvor sjovt det kan være, også at have det sundt og motivere. Så skal vi ikke råbe hurra for 5. C og en skarpe den her? Det er bare ikke noget med at kunne skarpe 20.000 til skolen, så jeg er sikker på, at I alle sammen kan få glæde af. Og så synes jeg, at jeg er stolt af 5. C. Så indtil at vi går i gang med at råbe hurra, så synes jeg, at at vi kunne lave et rigtig Roskilde-hurra. Kender I det? Roskilde? Roskilde-hurra. Det er faktisk sådan, at man starter med 3 almindelige, og så laver man 3 hurtige. Det er et Roskilde-hurra. Så nu har jeg også lært det i dag, så kan vi gå hjem og fortælle os, hvad det er. Jeg synes, vi skal sige 5. C. Længe leve